3. klasse gerne opføre et skuespil, som hedder Østen for solen. Stykket handler om en pige fra et fattigt hjem, som bliver opsøgt af en isbjørn, der gerne vil giftes med hende. Det viser sig, at i virkeligheden er isbjørnen en prins, der er blevet forhekset af sin onde troldestedmor, som også er dronning på slottet Østen for solen. Trolledronningen har en troldedatter med en rigtig lang næse. Trolddronningen vil have sin troldedatter gift med prinsen. Kun den fattige pige, hvis navn er Mette, kan forhindre prinsen i at blive gift. Hun skal gå så grueligt meget igennem, før prinsen kan befries. Nu er spørgsmålet, om Mette kan befri prinsen. Men først til præsentationen af skuespillerne. Den fattige pige Mette spilles i første del af Astrid Mundbjerg, i anden del af Amalie og i tredje del af Silje. Isbjørnen, som er den fortryllede prins, spilles af Laura og William. Faren og moren i den fattige husmandsfamilie spilles af Marius og Mille. Børnene i den fattige husmandsfamilie spilles af Jens, Jonas, Thomas og Andreas. Bedstefaren i familien spilles af Andreas. Tjenestefolkene på Drømmeslottet spilles af Daniel og Nicoline. Dyrene i skoven. Astrid spiller en lille fugl, Lukas spiller en doven bjørn, og Maja spiller en vaksfugl. De gamle koner spilles af Ejla, Nicoline og Julie. Vindene. Østenvinden spilles af Theis. Vestenvinden spilles af Daniel. Søndenvinden spilles af Jane. Nordenvinden spilles af Jonas. Troldeprinsesse Langenæse spilles af Carla, og hendes terne spilles af Thea. Fangeren på Troldeslottet spilles af Julie, Axel Henrik og Thomas. Og Tobias spiller fangevogter. Herold på Troldeslottet spilles af Mikkel. Trolledronningen på Troldeslottet spilles af Lotte. Nu vil vi ønske jer alle en god fornøjelse og lade stykket begynde. I skoven stille og ro under de grønne blade, hvor de vilde fugle bor, og de synger så glade. Hist der står en hysseslet, dørene skæve og løse hver bræt, armod der stilles til skue. Slid og slæb er hverdagens kost, i sommer hede og vinter frost, fattige folk er sig gode. Det står stille omkring,
skader og skrabe for redden. Ærernes hop i lystig spring, ses af musen for nogen. Derved husets fattige bord, råber de sultne i klagende kor. Kan de mon dybere falde, men er skoven stuk, hvis det stiger. Går der en isbjørn langs der vir, snart er der mad nok til alle. Ulveflokke ligger på lur, ravne skriger sig hæse. Ørnen flyver højt sin tur, und man hører den væse. Dog mod bjørne er de kun små, du som skal se det, vil kunne forstå. Bjørnen den bør vi forsprise. Følg nu med og se dig omkring, ellers forstår du nok slet ingenting. Hvad skal de fattige? Gangnam Style.
et mærkeligt slot, men jeg giver dig denne klokke. Når du ringer med den, får du alt, hvad du ønsker dig. Hvad vil du gerne have? Jeg er så sulten. Min bror har spist det hele. Godt. Jeg går nu. Jeg kommer, når tiden er inde. Ring nu. Til tjenester. Jeg er sulten, og jeg er bedre ved morgen. Maden vil blive serveret om et øjeblik. Lad mig følge spor. Frøken ringede. Jeg tager om gerne vil se. Som frøken ønsker at følge godt med. Lad os sætte dig om min kjole af. Godnat, og så godt. Godnat. Godmorgen. Godmorgen. Lad os sætte dig. Nej. Jeg føler mig så ensom og vil gerne hjem og se min familie har det også. Det må du sørge med isbjørnen op. Det vil jeg også meget gerne. Lige her, så kommer her isbjørnen. Du har ønsket at se mig, fordi du gerne vil hjem til din mor og far. Bliver du da ikke behandlet godt her? Jo, men jeg føler mig så ensom og vil gerne hjem og se, at min familie har det godt, ligesom jeg lovede. Hvis I er det, vil jeg med glæde tage med dig tilbage hertil. Som du vil. Men hør godt efter, for nu siger jeg noget meget vigtigt. Du må love mig, du ikke går i en rum og taler med din mor. Tal kun med hende, når der er andre til stede. Ellers styrter du os begge to i ulykke. Lover du det? Det lover jeg. Godt. Fat i min kjole. Ja, og diamantører. Ja, Åh, det er vildt fedt. Og fars motorsav. den der BMW. Og min nye høreapparat er diamant i. PlayStation og Xbox. Og så se min iPad, ikke? Det var vildt godt. Ja, vildt, mand. Jens, du har lige vundet! Vi spiller Jens, hvor er det mig? Hvor var det sygt? Og der er morgen, jeg kan ikke se ham med her! Ej, en fin kjole, du har. Diadem. Og vi har fået computer.
Nej, den er pæn, tror jeg. Det var så mørkt, at man ikke kan se ham. Ja, der bare det ikke er en trold. Men det er der råd for. Se, herinde skal testikker et stearinlys. Lys der på, når I sover. Vent lidt med at lukke op. Lad os først gå til de andre. Goddag, Hensbjørn. Og velkommen til. Skulle det ikke være en til kaffe? Goddag, og nej tak. Jeg er kommet for at hente med det. Lev vel alle sammen. Farvel, vennen! Nu holdt du ved dit løfte med det. Ja. Du gik altså ikke i enerum og tage det med din mor? Nej. Godt. Du må være træt efter den lange rejse. Ring med klokken. Jeg kommer, når tiden er inde. Ringer. Jeg er træt, men gerne i seng. Og så godt. Mette, hvad har du gjort? Det har han nok selv fundet på. Du har lovet for mig. Og se her, du har spillet steril på din natskål. Vi er fortabte. Forstår du det ikke, at jeg er en forønsket prins? Mine onde stedmor, som er dronning på slottet, østen for solen, vesten for månen, er en troldkvinde. Hun har forvandlet mig til en isbjørn om dagen. Jeg er kun en menneske om, der er løbet op. Trolddommen hævet. Men nu er jeg rejst til et slot og giftet mig med hendes datter med den lange næse. Og det er din skyld.